Satan. Og vi har udluftning nok, det burde ikke ske noget. Der er en røgalarm lige der, er der ikke det? Hvad? Jo, det er der sgu da for helvede. Godt, den er min grøn. Er det meningen? Ja, ja. Godt. Så skulle du lige det skulle da helt glemt. Jamen jeg har da helt glemt røgalarmen for helvede. Vi sidder lige ved sådan en dør. Jamen det er lige meget. Klar over luften går ind. Min dejlige bibel. Ja, er den ikke dejlig? Prøv så vi kan tænde den nu. Nej, for fanden med mine fingre. Det er ikke smut, der sker noget med dine fingre. Det er noget roligt. Ej, der er et eller andet, der hæder mig. Jeg ved det bare. Kommer du også altid til skade? Ja. Det gør det. Der sker mig bare aldrig noget seriøst. Jeg har altid en masse små uheld. Der sker sådan nogle, nej, jeg faldt ud af en trappe uden, men fik ingen skrammer eller sådan noget ting. Præcis, jeg har aldrig brækket noget i mit liv. Det er heller ikke. Jeg har engang forstået en lille tog. Og det har rykket ikke engang. Ja, det er fint jo. Altså, jeg bare ret ud. Hvad for det? Bilen. Skal vi lade den tørre, og så stille Ja, den bare lad den til... brænde. Så stiller vi den hen til udstilling på Davidskolen. Ja. Det er en minibåd. Det er vores Sankt Hans aften, det her. Ja, det skulle da vores båd, det der. Det skulle vi sgu have gået bare mere om det. Kunne vi have sat os ned der i gården. Hurra for bådbrændingen. Det har jeg ellers i den her taske. Mit problem er bare lidt, at hvis der er noget røg, der kommer op i den der, så har jeg et reelt problem. Okay, hvad med rygning? Det er ikke så slemt. Skal vi lukke den sammen? Nej, hvis rygning ikke gør noget, så gør det der sådan set. Det er optaget på det. Jeg kan forestille mig, at det er en varmesensor i stedet for. Ja. Tror du det? Ja, eller sådan en røgalarm, hvor der skal rimelig meget til i hvert fald, ikke? Fordi jeg har altså også noget bacon, hvor der var helt tåget herinde, der skulle ikke skylde. Vores røgalarm, det er bare sådan noget, brænder det mindste over et eller andet. Så går den i gang. Går den bare i gang. Jeg er i tvivl om den der overhovedet virker. Jeg tror den er trap. Du ved godt hvad en trap er, ikke? Det er en fake, en falsk. Okay. At trapper, det er sådan noget man stiller op for at spare penge, men hvor folk så stadigvæk tror at de er i sikkerhed. Jeg sidder bare sådan totalt sten af det der bål der. Jeg skal også have et billede af det. Så længe en plastikbære, det ikke får for mange veje i min, så går det nok. Er det ikke det? Men Jeg tror faktisk ikke, vi når hele vejen ned igennem bogen på den her måde. Ja, så får vi læst det hele. Får vi gennemgået hele Bibelen.